der også lyst til. Vi starter med en glædelig nyhed. Rikke skal ikke udflyttes, eller som det nye ord, som har lykke opfandt i dag, vi vil kalde det indflytte. Idiot. Men vi er nu på tur, vi er glade, vi glæder os, og får god mad til at starte den første del af turen. Der er stadig over 24 timer til vi er fremme.